Goddag og rigtig hjertelig velkommen til Bruun Rasmussen. Vi sidder i et hus, der nu har 70 års jubilæum i år. I anledning af jubilæet har vi prøvet at samle en masse interessante ting, og det synes jeg er lykkedes rigtig godt. Lad os gå i gang med noget af det ældste. Det er en stor Buddha, eller en Bodhisattva hedder det. Den er lavet i Kina i sidste del af Ming-dynastiet. Figuren sidder på en såkaldt lotus-trone, og de forskellige symboler i hænderne på Buddhaen symboliserer en masse forskellige ting og sager. Og den har for Danmark en ganske spændende historie. Den er nemlig givet i 1979 til den daværende direktør for Østasiatisk Kompagni, Mogens Pagh. Det var i anledning af hans 50 års firmajubilæum, og så skulle han jo have en prægtig gave, og det var det sandelig også. Mens vi er i Buddhas verden, så vil jeg gerne vise en helt anden Buddha-figur. Han er lavet af porcelæn, dekoreret i farver, stor, tyk og mægtig. Det er en Buddha, som er lavet på Meissenfabrikken i Tyskland. Det er en såkaldt nikkedukke. Altså, han skal nikke med hovedet, og samtidig kommer tungen frem, og han vinker med hænderne. Desuden har han nogle meget store ører, for Buddha skal jo virkelig høre alt, hvad der foregår. Fra den tyske Meissenfabrik rykker vi over til den kongelige porcelænsfabrik i København. Det forestiller prinsessen på ærten efter H.C. Andersens eventyr. Det tager omkring 600 timer at male, og derfor kan man godt forstå, at det er et dyrt objekt. Den er lavet som et smykkeskrin, selvfølgelig et smykkeskrin til smykker af høj kvalitet. Det næste prægtige stykke, jeg gerne vil vise frem, det er stjernenummeret på vores russiske auktion, et diadem. Det har en meget speciel historie. Det er nemlig givet som bryllupsgave af den russiske zar Nikolaj den anden til den danske kronprinsesse Alexandrine, og hun skulle giftes med det, der senere blev Christian den 10. af Danmark. En prægtig bryllupsgave. Et elefantur vil selvfølgelig bare sige, at der indgår en elefant. Her har man sat elefanten til at bære urværket op på ryggen, og ovenpå det sidder der en lille amorin. Det står på en meget fornem udformet rokoko-kasse. Dernede der ligger nogle valser, så det er et musikur, så når klokken slår, så spiller det også et stykke musik. Det er et eksempel på den franske rokoko, når den er på det absolute højdepunkt. Så går vi videre over til maleriet, og der er jo ikke noget mere nærliggende end at tage hul på den danske guldalder. Rørby har malet torvet ved kirken i Amalfi. Rørbys måde at skildre lyset på, hvordan det rammer de hvide bygninger, er helt fantastisk. Rørby var en flittig mand. Han skrev dagbog og fortalte om, hvordan det gik, og hvilke problemer han havde med sådan de lokale gadedrenge, der måske generede ham. Så han havde så fået sig et par stykker, der kunne hjælpe ham med at holde de andre væk, så han kunne male i ro og fred. Alt det har han beskrevet i sin dagbog, som han førte næsten hver eneste dag. Omkring år 1900 startede en bevægelse inden for malerkunsten i Paris. Det var kubismen. Enkelte danskere var så heldige at have befundet sig i Paris på det rigtige tidspunkt. En af dem var Harald Giersing, der havde lavet det efter min mening pragtfulde balletbillede med Fokin og Fokina, to russiske dansere, der havde været på Europa-turné, og motivet er jo Harlekin og Columbine, der danser, som giver et rigtig godt indtryk af kubismen. Og det her er vel et af den danske kubismes mesterværker. Kobra-bevægelsen startede samme år, som Bruun Rasmussen startede. De to ting havde selvfølgelig ikke noget med hinanden at gøre, men det er spændende, at vi kan vise et billede, som Asger Jorn har malet i 1948. Det viser to af hans underlige væsener, der står og ligesom snakker sammen. Man kan godt se, det skal ligne figurer, men alligevel er der ændret så mange ting i det billedsprog, som Jorn har fået frem på lærredet. Jorn ændrede sin stil gennem årene. Et af hans senere billeder er et væsentligt større billede, som kommer fra 69. Der er kommet mere farve på, der er kommet mere vitalitet,
Hele Cobra-bevægelsen varede kun i knap 5 år, men fik alligevel en central plads i den danske kunsthistorie. Så derfor synes vi, det er passende, at vi kan markere begge jubilæer. Inden for den danske malerkunst er der et navn, som er blevet meget, meget kendt ude i den store verden. Det er Vilhelm Hammershøi. Han var en ener. Han malede anderledes end alle de andre, og netop derfor var han så interessant. Denne gang har vi et meget smukt billede. Det er en ung pige set bagfra. Det er et meget roligt og fascinerende motiv, som måske ikke er noget, man lige ved første øjekast falder for, men ved at betragte nærmere over en periode, så man kunne se, hvor mesterlig han formår at få lyset til at falde ind på den rigtige måde. Håber, at I har nydt denne introduktion og har lyst at komme tilbage til eftersynet.